Claus kom tættere og tættere på, hvor han boede. Der var meget øde og sne overalt. Men pludselig var der en masse træer, der var væltet ned på vejen. Skovhuggeren sagde, at Claus ikke lige ville komme forbi foreløbig, men han kunne bare køre ind over terrænet i sin smarte bil. Det tænkte Claus var en god idé, så han begyndte at køre. Kørte rundt og prøvede at komme forbi alle snemasserne, men pludselig sad han fast. Han kunne slet ikke få bilen fri. Nej, hvad skulle Claus nu gøre? Var Claus virkelig overnat ude i bilen? Det var jo møgkoldt, og Claus han var ikke så glad for mørke.